guys! Og velkommen tilbage. I dag der har jeg en lidt anden video på tapetet, fordi jeg der er blevet efterspurgt et par gange, om jeg vil lave en video med mit ansigt fyldt med produkter, som jeg ikke kan lide. Og jeg har altid tænkt, så mange af dem har jeg det heller ikke. Og så kiggede jeg igennem min kuffert sidst, og så tænkte jeg, dem har jeg faktisk en del af. Det er derfor, jeg er så tæt oppe i mit ansigt i dag. Og jeg kan også se, at mit batteri det kun er halvt ladet op, så det skal nok blive spændende det her. Til primer har jeg den her fra Catrice. Det var en, jeg købte på et tidspunkt, fordi jeg tænkte, ej, de laver nogle gode baseprodukter, så den her primer, den må også være skidegod. Den gør ikke nogen forskel whatsoever på min hud, og jeg synes, den er lidt svær at dosere, fordi den kommer ned i sådan en krukke. Men nu kommer jeg den bare på ud over det hele. Egentlig ikke så meget, fordi at den gør noget dårligt, den gør bare slet ikke noget. Og det er sådan set nok for mig til, at jeg ikke kan lide produkt, fordi at, altså jeg har det jo ligesom fordi, at jeg gerne vil have noget ud af det, you know. Og så tænker jeg, jeg går typisk ind med concealer inden foundation, men jeg tænker i dag for demonstration purposes, så gør vi det lige omvendt. Til foundation, der har jeg den her fra Wet n Wild, jeg gerne vil bruge i dag. Det er deres Photo Focus, som jeg ikke kan lide, for jeg synes, den er meget tør på min hud. Og derudover så er flasken blevet yber crusty i den tid, jeg ikke har brugt den, kan jeg se. Nu har jeg så også mere end rigeligt på min hånd her, kan man så se. Derfor kom det på med, at jeg bruger min Tigersvamp. Jeg tager bare den her fra M Cosmetics her og lige fordeler. Ikke at der er som sådan noget galt med den her pensel, den er bare sådan lidt intetsigende. Og det her er stadigvæk ikke en blød svamp whatsoever. Så i betragtning af, hvor meget hype den her foundation den får, for at være så is og rose og flot og pæn og fuldt dækkende, eller god dækkeevne og sådan noget, så oplever jeg personligt selv, at der er mindre dækkeevne i den her, end der er i den fra min Catrice. Den her stinker langt væk af maling, og dertil så oplever jeg, at når den her får lov til at tørre ned, så bliver den utrolig, utrolig tør på min hud og er ikke pæn. Og den her svamp er alt for stor og ikke særlig fleksibel til at komme op omkring øjnene og ind under næsen. Jeg bliver nødt til at bruge mere foundation, fordi den har simpelthen ædt det hele. Altså det ligner allerede, at jeg er så tør, at jeg har pudret min hud. Og det har jeg ikke. Det er bare generelt en jævnt tør foundation. Jeg kan stadigvæk se rødme igennem på mine kinder. Til concealer har jeg to. Jeg tænker, at jeg bruger en under hvert øje. Den ene, det er den her Catrice Waterproof Liquid Camouflage High Coverage Concealer. Samme serie som den foundation, jeg bruger, den her, den oxiderer bare af, hvad jeg oplever. Den ligger pænt på huden, synes jeg, men det, at den oxiderer, det går lidt imod det her highlight purpose, som jeg leder efter. Nu toner jeg den bare lige ud til at starte med. Og hvis jeg kan få nogle af alle de her ting til at virke, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Jeg kommer der også lige altid ned omkring ved næsen og ned på hagen, som I kan se, at jeg har placeret det her. Og fordi den oxiderer, det er ikke fordi, at den er så meget lysere i min egen hudtone, men den oxiderer bare ned til min egen hudtone farve-ish. Og så får jeg ikke den lidt mere lysnende effekt. Ikke at jeg er en kæmpe fan af highlight normalt, men jeg får bare slet ikke effekten, når den her oxiderer. Slet ikke. Den anden, jeg har, det er en e.l.f. Liquid Lift Concealer. Ikke så meget fordi, den er en dårlig concealer, men igen bare på grund af farven. Den her, den er i farven færre. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor mørk den er. Og den lysner overhovedet ikke. Ikke det mindste smule. Den er faktisk mørkere end den her foundation, jeg har på, så det er jo bare fedt. Og den er i farven fair. Altså det er virkelig bare et kæmpe brok til dem, der har siddet og været in charge i det her farve. Kan I se det? Det er jo... Jeg er jo helt mørk. Altså hvis du er mørk nok til det, så er det en rigtig fin concealer. Det er slet ikke det, hvis den egentlig kan gå ind og lysne på dig. Det kan den bare ikke på mig, for den er alt for mørk. Jeg ved ikke, om I kan se det. Den heroppe, det var det første swatch, jeg lavede den for Catrice. Så den er sådan ligesom, den har fået lov til at oxidere færdig nu. Og det her, det er ny, frisk concealer, jeg har kommet på. Så den er blevet mørkere, som den har fået lov til ligesom at sidde og trække luft. Og det er jeg svært utilfreds med. Så har jeg nogle flere cremeprodukter, jeg lige skal snakke om. Jeg bruger den ene på den ene side, og den anden på den anden side. Den her, den har jeg ikke brugt i 100 år af gode grunde. Det her, det er Makeup Academy's Undress Your Skin Illuminating Liquid Glow i farven Oyster. Der er alt for meget glimmer i den her, til jeg kan lide den. Det er primært derfor, jeg ikke bruger den. Jeg kommer Liquid Glow herover på og bruger den lille tigersvamp. Den giver ikke rigtig efter overhovedet, og der er bare for meget glimmer i, den er alt for metallisk. Og så er det vist også korrekt antaget, at jeg kan se, at den løfter min foundation indunder. Og af hvad jeg lige kan se, så er den også patchy. Så det er jo bare fedt. Ikke særlig køn. Nu kommer jeg det på, hvor jeg plejer at komme det på, så det vil sige op over mit øjenbryn. Toner lidt ned langs her. Den her svamp fordeler ikke noget som helst overhovedet. Jeg har ikke mere foundation tilbage herude heller. Så det er jo bare fedt. Lige på den ene side af næsen herovre. Dut. Den ene side af min æmmergud. Sådan der. Så nu er jeg højmetallisk og ikke særlig tonet. Og til den anden side,
Og det her, det dræber mig en lille smule, men den her fra Gosh, deres CCC stick i highlight farven, den er fuldstændig håbløs at arbejde med oven på foundation. Du kan kun komme den på indenunder, fordi den går ind og løfter og skiller det foundation, du har lagt. Så det er rimelig svært at tone den. Til det bruger jeg min Sephora-børst her, som jeg ikke kan lide til noget som helst. Den hedder Pro Foundation Fond de Teint 47, og den her, den er bare 100 år om at tone alt ud. Det er virkelig noget af det mest indesigende. Kan man se, at det ikke gider tone? Nu nærmer vi os lige så stille. Og det har jeg fuldstændig brugt min foundation op. Jeg ved ikke, jeg prøver lige at zoome jer ind tæt på her. Lige om lidt, så I lige kan få lov til at se det. Fordi den her børste er så skide dårlig og tung. Den er evighed om at komme foundation på, men det er derfor, jeg ikke bruger den til det. Det tager simpelthen for lang tid. Sådan noget som det her, hvor man arbejder ovenpå, fordi den er så stiv i det. Og fordi man bliver nødt til at gå over det samme sted 1000 gange, fordi den toner sådan elendigt. Så ender du med at løfte alt dit foundation af igen. Så det er jo også bare det look, vi går efter. Det er to Über Dots. Kæft, jeg ser ud. Til creme flydende highlighter. Jeg er helt hvid i hovedet. Wow. Kan I eventuelt fornemme, at der er exceptionelt meget glimmer i det her? Jeg ved ikke, om I kan se det. Og så kan man også se hernede, jeg har ikke pudret endnu, at jeg allerede er tør hernede omkring. Selvom den her foundation stadigvæk ligesom transformerer af, når man ligesom dupper sine fingre henover. Så det er umiddelbart en relativt tør foundation, det her. Det her, det er jeg ikke sikker på, at I kan se, fordi det er meget svært at se. Men den har løftet stort set det hele lige her. Så der er ikke rigtig skide meget foundation tilbage herinde under. Og det er bare begyndt at klumpe sådan lidt sammen. Den her børste fra Elf kan jeg ikke lide, og det fortæller jeg lige om hvorfor, imens jeg sidder og kommer det her på. På den ene side af mit ansigt, der bruger jeg min London Stay Matte, og det er bare fordi, at den her, den er så kridtet og tør i konsistensen, at jeg, det er ikke sådan skideflatterende. Penslen her, som jeg bruger, den fra Elf, det er deres Ultimate Blending Brush. Den kan jeg ikke lide, fordi at det er en slap facing udgave af Real Techniques Buffing Brush, og den bruger jeg heller ikke så tit, fordi de er simpelthen for flimsy til at jeg kan tone foundation med dem, uden at få de her foundation streaks. Nu vil jeg bare lige demonstrere, hvor skide lind i de her svampe er, så det tænker jeg ikke lige over at gøre. Den anden puder, jeg bruger herovre, egentlig mest fordi, at det er matterende puder, og det ikke fungerer skide godt for mig, fordi jeg er rimelig dehydreret. Det er den her fra Essence, det er deres All About Matte. Ikke at det er nogen dårlige puder, det her overhovedet, det er ikke det. Det er bare ikke lige til mig, så det er min egen fejl. Et andet produkt, som jeg ikke lige helt forstår konceptet af, det er den her fra NARS. Det er deres Paloma, jeg tror det er en Contouring Blush Duo eller et eller andet. Og farven er bare fuldstændig off til mig. Fuldstændig. Jeg ved ikke engang lige helt, hvordan jeg skal komme den på. Vi bruger den her. Det her det er en Essence børste. Best of both worlds. Og jeg kommer lige den her på. Den bliver bare solpuder i hele ansigtet, fordi heldigvis for mig, så har jeg ikke så meget solpuder, jeg ikke kan lide. Og jeg synes bare, at farven er meget, meget rød. Og så kan jeg godt fornemme, at den er lidt svær at tone. Jeg har ikke meget produkt på børsten. Jeg dupper virkelig kun én gang. Og så prøver jeg ligesom at køre ud i cirkler. Og jeg synes, det er lidt svært at få diffuse kanter med den her. Fordi det er så cremet et produkt. Altså, oh god. So careful, must be careful. Altså er det, nu prøver jeg selvfølgelig på at få den her til at fungere, ikke? Som I nok kan fornemme. Jeg synes sgu, det er lidt svært at tone den ordentligt ud, og så er farven sgu lidt besynderlig. Den her puder, der sidder herovre, den forstår jeg bare ikke helt konceptet med. Men nå ja, nu prøver vi. Det er lang tid siden, jeg har brugt den her, af god grund. Den er meget porøs, og det er meget, meget, meget lille bitte pan. Og så gør den ikke rigtig noget. Overhovedet. I don't get the concept. Kunne man ikke lave en solpuder i sådan en farve her, i stedet for at komme den der lille dutdagen, som er så skidesvær at ramme ned i? Jeg kan ikke rigtig få dækket min børste ordentligt. Jeg er pudret. Jeg er tør, især på den her side herovre. Det er den fra Catrice. Til blush, der har jeg en, som jeg faktisk havde håbet på, at jeg kunne lide, fordi Lost & Lux, Katie, rigtig godt kan lide den. Og det her, det er en Sephora blush. Farve nummer 15, So Euphoric. Og den er fyldt med glimmer. Der er nogen, der har fulgt med her i bare et par uger, så ved de, at jeg hader glimmer. Goddammit.
størstedelen af farven er egentlig bare guldglimmer, du kan se på dine kinder. Oh my god, oh nej. Jeg prøver at se, om jeg kan fange det her om lidt. Det er ikke fordi, at blåsen som sådan er grim, altså det er en flot farve. Men det er glimmer, det her. Det kan jeg bare ikke... Nej, der stolede jeg sgu lidt for blind på en YouTuber. Det vil jeg godt indrømme. Puha. Kan I fornemme de der sparkles? Jeg tror, det er nemmere at se, hvis jeg holder sådan. Not good, not good. Jeg tror, I kan se det. Der er glimmer all over the place. Til highlight. Er nogen, der har et gæt? Er nogen, der har et gæt? Det her, ikke? Det er arveste lort. Jeg kan ikke få det her til at se flot ud. Nu bruger jeg min standard highlight børste her. Den første, så er den kridtet og tør og pudret as fuck. Jeg kan ikke se, at jeg kommer noget på min pensel. Når jeg gør sådan her, så sprøjter det rundt med glimmer. Nu har jeg selvfølgelig så en glitret base på i forvejen. Kommer vi bare ovenpå. Jeg ved sgu ikke, om man kan spørge. That texture though. Jeg kommer det på, hvad jeg plejer at gøre, ikke? Op over mit øjenbryn. Og hvis ikke andet for fanden, så har jeg da for fanden en udglattende primer på indenunder. Og alligevel, så kan jeg bare se tekstur ud over det hele. I do not appreciate it, and I do not like it, og jeg giver det en fair chance, så jeg toner med min M Cosmetics pensel, som jeg altid gør. Nå, det var det for blush og highlights. Til bryn, der har jeg lidt forskelligt. To af dem er fra Catrice, og den ene er fra NYX. Den ene fra Catrice, det er den her. Det er den der tusch, jeg købte, da jeg var i Amsterdam. Nu rælger min bryn op før, så den har en fair chance. Og det skulle have været en tusch, det her, som ville give lidt farve. Og min eneste ulempe er som første, at den er meget grøn i tonen. Og som det andet, så løber den tør for produkt i den her fucking tusch efter like 4 strøg eller sådan noget. Og så ender det med, at man kører oveni og kører oveni og kører oveni for at få noget farve, og til sidst, så har vi gigabryn. Det er jo ikke fordi, at der er overvældende meget pigment i det her. Kan I se det? Helt, man bare se, spidsen er fuldstændig tør, og jeg vil godt sige, at jeg har altså kun brugt den sådan, det ved jeg ikke, 6 eller 7 gange. Max. Siden jeg er kommet hjem fra Amsterdam, fordi jeg kan ikke få noget ud af den. Dulut nummer 2, den er også fra Catrice, det er deres Browmatic Eye Pencil. Slimmatic Ultra Precise Brow Pencil. Det tager vi på et andet bryn. Og det er fordi, at jeg synes, at jeg oplevede dengang, at den var relativt svær at bygge op i farve. Jeg havde rigtig svært ved at male ovenpå. Og så kom bryn gel i bagefter, uden at det så fuldstændig afskyeligt ud. Nu klumper min bryn herude. Og det bryder jeg mig ikke om. Sådan personligt. Det betyder vel egentlig i og for sig bare, at den er lidt for vokset. Ikke at det her ser horribelt ud på nogen som måde. Det er slet ikke det. Det er bare ikke det, jeg leder efter i et brynprodukt. For helvede. Så er der den her fra NYX, som jeg lige hurtigt tager inden batteri dør helt. Det her det er deres Control Freak Eyebrow Gel, som ikke kontrollerer noget som helst. Og her synes jeg, det er meget blot. I am very sorry. Og nu rører jeg det bare opad, og så får vi at se, hvordan det rejser sydpå. Som den her video, den skrider frem. Og det bliver bare værre i løbet af dagen. Så er børsten derudover exceptionelt stor, så det er lidt svært at styre den. Jeg har ikke noget imod stribryn. I dag er det for demonstration purposes. Og jeg har ikke, kan jeg se nu hvor jeg sådan sidder og rærer det her opad, så kan jeg se, at jeg har misset nogle pletter herinde. Fordi at det bliver så klumpet, når jeg bruger den her, at jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Fordi at det bare siger pff, og inden kamera, det er fint. Der har jeg den her fra Elf. Det var en, som en subscriber på et tidspunkt gav mig. Iben, tak for omtanken. Det her det er et arveste lort. Jeg har brugt den én gang. Én gang! Og det her det er en creme øjenskygge fra Elf. Fra deres Aqualinje. Og af hvad jeg kan huske, så patcher den her op. Og bliver patchy og lidt klumpet. Og hvis du vil bygge farven op, så står du i lort op til begge ører. Men det er selvfølgelig også bare lige, hvad jeg kan huske. Nu må vi se. I could be wrong though. Jeg sviger lidt på øjnene. Den der har været her siden tidens morgen, ved også godt, det er altid den her fra Daily Tools, jeg bruger til at tone ud med. Nu kommer jeg lige lidt ekstra hernede på øjnene, så jeg vil gerne have det lidt mere intenst. Okay. Det er faktisk ikke lige helt så slemt, som jeg husker det. Det er måske meget fint. Så er der måske noget positivt i den her video. Nu hvor vi er her, kan I se, at mine bryn er ved at lægge sig ned igen. Kan I se, at de ikke strider lige så langt op, som de gjorde før? Til øjenskygge, der er der den her fra Elf. Den er stadigvæk meget ny i min samling, men det her det er simpelthen potringen. Nu har jeg jo selvfølgelig en klistret cremeøjenskygge på indenunder, så lurer mig, om jeg ikke skulle være positivt overrasket. Men af hvad jeg kan huske, så er den
så drysser den. Det er en Smashbox-pensel, det her. En pensel, jeg ved fungerer. Og dupper på for at være sikker på, at det ikke drysser alt for meget. Stadigvæk ikke den mest intense guldfarve i verden. Vi prøver lige med den lidt mørkere farve. Så her. Og det er sådan lidt, fordi hvis man er sikker på, at det ikke drysser, så banker du det overskydende af. Hvis du banker det overskydende af, så får du kraftigt ikke noget payoff. Tager jeg bare den samme pensel og lige løber op over gruppen. Ja, okay. Nu ved jeg godt, lige nu ser det jo ikke skide tosset ud. Jeg gider den ikke, den her. Der er for meget arbejde i det. Jeg tager guldfarven, den mørke af dem. Den her. Dut. Her, og så lige. Og den lyse guldfarve. Dululut. Og for intet sin sådan skyld, tager jeg lige den lyse champagnefarve herude. Og det nu er lidt omkring den inderste øjenkrog, for at give det highlight, som den bare aldrig nogensinde kommer til at kunne give. Mere et hudfarveskær, end det er reelt highlight. Jeg tager den mørkeste farve på linden på en lille sweeperpensel her. Det er en lidt tyndere, præcis crease brush. Som jeg bare altså virkelig dunker hernede, ikke? Arbejder produktet ind i penslen. Banker det overskydende af. Og går ind med en let hånd. And there's absolutely no payoff. Altså jeg kan forstå det, hvis man bruger en mellemtone brun og forventer det her resultat, ikke? Mellemtone. Det her, det er en mørk brun farve. Sådan er jeg sætten ud på min hånd, ikke? Det er den her farve, vi snakker om. Den der. Den her, jeg sidder på mit øje lige nu. Jeg har også nogle læbeprodukter. Det er ikke så meget, fordi at den ene af dem er exceptionelt elendig. Det er bare ikke min smag. Den første af dem, jeg lige snakker om, det er den her fra Maybelline. Jeg ved ikke, mange der kan huske den. Købte den tænkende, at det ville være en super fin orange farve, og det er nok det mest patchy. Voksede. Jeg har skide svært ved at få fuld pigment ud af den her. Jeg har det som om, at det sådan ligesom skøjter og glider lidt rundt, og jeg har det som om, at der hvor den ikke bliver fuldt malet på, der får du en lidt mere pink farve, end du får en reel orange farve. Og jeg er som sagt en af dem, der altid bruger en læbepensel, og jeg får bare skubbet rundt til pigmentet. Så hvis jeg prøver på at gøre kanten skarp, så får jeg et mere bart stykke lige ved siden af min læbekant. Og jeg sætter lige et billede ind her, så I kan se, hvordan det ser ud. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme, at der er ligesom den her kant ude ved min læbekant, og så er der en lidt mindre intens farve lige ved siden af, og så går vi ind til hele min læbestift, så ligner jeg på sådan en stribet mund, og det er bare ikke særlig kønt, og jeg synes, den er crusty og vokset og ubehagelig på læberne. Man kunne måske argumentere for at bruge en lipliner indenunder, men i min verden, så er det en god læbestift, når man ikke behøves at bruge en lipliner. Nu lader jeg bare lige min læbekant blive, fordi så ved jeg, hvor jeg sådan ligesom skal male til og fra. Det andet, jeg tror måske mere, det er en præferencesag, men det her, det er Gosh Matte Læbestift. De hedder Liquid Matte Lips, og jeg har farverne nummer 008 Arabian Night og 005 Red Carpet. Nu prøver jeg med den her, der hedder Red Carpet, fordi jeg vil godt lige demonstrere. Jeg tror lidt nemmere at se med den lysere farve, end med den anden. Applikatoren har ikke noget problem med. Meget tyk konsistens. Nu får den lige tid til at tørre ned første gang, fordi at det er ikke så meget, fordi farven er grim, eller formularen er grim som sådan. For mig er det her bare præferencemæssigt alt for tykt i det til, at jeg synes, det er behageligt at have på. Jeg synes, det her er meget tungt på læberne. Jeg har en mascara, jeg lige skal snakke om, og det er den her fra Maybelline. Det er deres Lash Sensational Mascara, og jeg synes, den her er så elendig. Jeg har haft den i så lang tid, og jeg har haft den åben meget få gange. Og det er den mest intetsigende, mest nederen mascara, jeg længe har prøvet. Præferencemæssigt, der er sikkert nogen, der elsker den her. Jeg kan bare ikke lide den. Jeg synes ikke, den gør noget. Jeg synes, børsten er bøvlet at arbejde med. Og det, som jeg godt kan lide at gøre personligt, det er at komme om bagved mine vipper og ramme om på bagsiden. Og det gør jeg med alle mascara, fordi jeg synes bare, det er pænest, at du har sorte vipper hele vejen rundt, og ikke kun på den ene side. Ulempen er bare, at fordi at den her børste er designet, som den er, så er den rocker kæde med mascara på de sider der. Så det vil sige, at jeg får edderkoppeben, når jeg bruger den her. Og det er ikke et look, jeg sådan gider at gå med. Og det er jo ikke engang, fordi jeg voldsomt wiggler min mascara eller noget, vel? Det er ikke det, jeg leder efter i en mascara, kan jeg så fortælle jer overhovedet. Der er sikkert nogen, der synes, det er mega dejligt, men jeg kan ikke lide det her look. Til reference, der bruger jeg lige en mascara, jeg godt kan lide på det andet øje, for at være sikker på, at I forstår, hvad det er, jeg mener. Jeg bruger min Max Factor
Stadigvæk meget ny, men jeg synes egentlig, den er ganske udmærket at arbejde med. Den er også lidt mere lind eller våd i det, så den er lidt nemmere for mig at arbejde med. Det, som jeg godt kan lide ved den her, og som jeg ikke kan lide ved den fra Maybelline, det er, at børsten på den her gør det generelt nemmere for mig at rege mine vipper ud bagefter. Kan I se, hvad det er, jeg mener, sådan umiddelbart? Den her over, den er bare blevet mere klattet, så må jeg sige. Og den her over, der har jeg en lidt mere diffus vippe, en lidt mere wispy vippe. Og det er bare det, jeg foretrækker. Jeg behøver ikke så meget volumen, hvis det kommer til at se så klumpet ud. Så vil jeg hellere være foruden, og så vil jeg hellere have nogle vipper, hvor jeg kan sige, det her, det ser sgu præsentabelt ud. Til den læbestift, jeg har på min læber lige nu. Den er ikke taget helt ned endnu, og den transfer rimelig meget. Jeg ved ikke, hvor lang tid den har fået. Den ser meget mat ud. Men den er kraftet med klistret. Åh, jeg kan ikke lide at have de her læbestifter på. Hvis du godt kan lide matte læbestifter, som tørrer og bliver ubehagelige at have på, og får dine læber til ligesom at hænge sammen. Go for it. Virkelig. Du kan sikkert godt lide, at jeg ikke engang testet holdbarheden, for jeg kan ikke lide at have den på. Jeg kan ikke lide følelsen af det her. Jeg kan ikke lide følelsen af at have den på, at tage den af igen. Pro tip. Du har svært ved at få din læbestift af, så bare brug en læbe på noget. Og meget nemmere. Heldigvis for mig har jeg umiddelbart rimelig pæn hud, så der er ikke noget af det her, som sidder, hvor andre folk vil gå hen og sige til mig, sidste din er på grim. Det eneste, der er ved det her, det er bare personlig præference. Der bryder jeg mig ikke om sådan et look her. Jeg kan ikke lide guldglimmer på min kind. Jeg kan ikke lide, at min highlighter fremhæver tekstur, den får godt så meget slemt til det. Jeg bryder mig ikke om, at min concealer ikke highlighter, når den hedder lift. Jeg bryder mig ikke om, at min øjenskygge skal tvinges på og skal arbejde så hårdt med den, for at den bliver pæn. Jeg bryder mig ikke om, at mine øjenbryn begynder at lægge sig ned, når jeg specifikt går efter en control-free brow gel, som skal få mig til at stridte og blive derop. Så gider jeg ikke lort at lægge sig ned igen. Jeg gider ikke læbestift, som er ubehagelig og grim at lægge på og bøvlet at lægge på, når jeg i forvejen kæmper med en pensel, fordi jeg bare generelt ryster rigtig meget og ikke kan finde ud af at bruge en læbestift direkte fra tuben. Der er mange ting, der gør, at jeg ikke bryder mig om de her produkter. Dem, som jeg umiddelbart er mindst, utilfredse med, det er den her fra NARS, og det er de to pudderprodukter, jeg har brugt. Det er jo bare mig, der ikke har tænkt mig om, da jeg købte dem. Der er ikke nogen af de her produkter, der giver mig, hvad jeg leder efter. Og det betyder ikke, at det nødvendigvis er dårlige produkter. Slet ikke. Der er sikkert nogen af jer, der elsker de her ting. Jeg skal så heller ikke så meget til, fordi at jeg er sgu lidt græsen efterhånden. Dertil, så synes jeg også, at min hud ser meget, meget tør ud. Jeg har to forskellige fortolkninger af tør pudret hud. Der er den pudrehud, som er tør og glat, så du bare ligner en tør, blank, glat silikone overflade, der bare er blevet fixeret godt og grundigt med noget pudder. Og så er der den, hvor man tænker, wow søster, skulle du måske have eksfolieret dit ansigt, før du gik i gang? Og det er lidt det look, jeg sidder med lige nu. Især hernede omkring min hage. Foundation er allerede nu begyndt at sætte sig hernede. Rundt ved næsen er det allerede også begyndt at sætte sig. Jeg har stadigvæk ikke rigtig noget dækkeven hele vejen ned omkring her, fordi at det er der ikke rigtig pigment i den til. Tiden med elf concealeren ser også lidt tør ud. Nok lige så meget pudderens skyld. Og så har jeg guldglimmer i hele krydderen, og jeg kan ikke finde ud af, om det er fra øjenskyggen eller fra blushen, jeg har brugt. Det er jo fedt. Det var alt for den her video. Jeg håber, I nød det. Jeg håber, I nød torturen, jeg har sat mig selv igennem for jer. Nu går jeg ud og vasker det her af og kommer noget sheetmaskeværk på, tror jeg. Husk at kigge ned i beskrivelsesboksen, hvis der er noget, I ikke lige har fået med. Jeg skal nok liste produkterne dernede. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gik med. Husk at smide en tommel op, hvis I godt kan lide videoen, skulle bruge den til noget. Hvis I synes, at ej, Sisse, du er da fjollet, det er nogle rigtig gode produkter, eller har forslag til, hvordan jeg måske kan gøre, så jeg faktisk får noget ud af dem, så tager jeg imod med kyshånd. Fordi det er faktisk ret irriterende at sidde med så mange produkter, som jeg tænker er dårlige. Så hvis I har nogle inputs til, hvordan jeg kan ligesom optimere dem, så fyr løs ned i kommentarerne. Jeg vil rigtig gerne høre det. Tak fordi I gad kigge med. Det betyder meget for mig, som altid. Husk at passe på jer selv og passe på hinanden, indtil vi ses igen næste gang. Hej.